Her er Lars. Han har en virksomhed med rigtig mange ambitioner. På grund af travlhed oplever han desværre ofte, at disse ambitioner falder til jorden. Han forsøger at uddelegere opgaverne, men hans medarbejdere får dem ikke prioriteret på grund af manglende tid eller kompetencer. En dag støder Lars på Incom, som er specialister i at forankre nye tiltag. Incoms innovative koncept sikrer på en enkel, fleksibel og overskuelig måde, at virksomheden får forankret allerede igangsatte eller nye initiativer. På en fælles workshop udvælges virksomhedens indsatser og succeskriterier inden for områder som økonomi, strategi, organisation, salg og mennesker. I fællesskab opbygges et udviklingsforløb ud fra tre modultyper med hver deres formål. Derved undgår vi lange og dyre tilbudsprocesser. Kender du en som Lars? Måske er du Lars. Se priser og meget mere på vores hjemmeside på incom.dk eller ring til os for et uforpligtende møde.